Ja. Ja, det hedder, det er nu, når, der hvor man kan spore en ting. Det er nu, når, hvor man kan lave alle de der, jeep og alle dem der. Kan du gøre, at man kan lave 4 af dem? Ja. Fordi jeg ved at gøre, at man ikke kan miste liv, når man er på vej op eller ned.